Jeg hedder Morten og kommer ned fra Hadsund og har KA Transport og Montage AS. Altså valg af lastbil, det er... Jeg er ikke mærkefikseret, men får en god behandling af Stiholt faktisk, og derfor er jeg jo gået lidt over til Scania. Jeg har egentlig kørt Volvo og flere andre mærker igennem tiden. Men lige valg af motortype, det er faktisk i forhold til det kranarbejde, vi laver. Vi kører ikke ret meget ud på landevejen, så det er meget med, hvordan motoren passer i forhold til det arbejde, vi har på byggepladserne. Nu er det nummer 2 bil, jeg får bygget op på samme sæt her, altså en V8 med en stor palfingerkran. Den anden det var en 135 tons meter. På samme måde op ved KMT i Litauen. Og første gang der var jeg lidt bekymret for det, fordi det er jo 3 besøg og en meget kompleks opbygning, som vi har. Det giver sådan lidt, man plejer at komme noget tiere på opbyggerværkstedet, mens byggefasen den kører. Men her anden gang, der havde jeg jo lidt mere ro i maven, fordi nu havde vi jo set, at der er kvalitet deroppe. Og det fungerer faktisk rigtig godt, både med de 3 besøg, selvom det er lidt, men også med værkstedet deroppe, som gør et meget professionelt stykke arbejde. Og så mellemfaldene mellem de besøg her, der har vi jo lidt opsamling med tegninger og sådan noget, der bliver sendt lidt frem og tilbage, og spørgsmål, der bliver besvaret. Så det kører rigtig godt faktisk. Altså vi bygger jo bilerne op, som vi har gjort igennem mange år. Og Stiholt her, de kender jo lidt til vores måde at gøre tingene på. Og derfor kommer det faktisk meget nemt med at finde ud af, hvordan tingene skal gøres. Det er jo lidt same procedure as last year. Men alligevel så har hver af mine folk, altså montørerne, sådan lidt specielle ønsker til nogle ting, som gør, at der er lidt forskel på bilerne alligevel. Vi monterer bærende bygningsstål, og det er faktisk udelukkende sådan et arbejde. Så det er meget stillestående. Montøren Bo, som får bilen her, hans bil har kørt, jeg tror den har kørt 800 km i år indtil videre. Det er fordi den er meget stillestående stationær på byggepladser. Så det er montagearbejde, og det er det der med at være stabil ude på byggepladsen, altså fuld stabilitet på bilen og en kran, der virker over for det arbejde, vi har. Meget med lang rækkevidde. Altså vi har jo med de opbygninger, vi har, de er meget komplekse, bilen er fyldt ud. Det vil sige, vi køber jo ikke bare lige en Scania og så en kran, altså en palfingerkran her. Vi køber en meget kompleks opbygning. Og opbygningen er jo faktisk noget af det vigtigste for os, at bilen, punkt 1, den er 100% stabil. Bilens motor passer til den kranstørrelse, vi har. At kranen den passer til det arbejde, vi udfører med god rækkevidde og god løfteevne. Nu har vi fået spil på, og det får jeg egentlig på alle mine biler også, fordi at vi begynder at montere rigtig meget med spil, stille og roligt. Men den komplekse opbygning, altså det her med en hel del værktøjskasser, der kommer på bilen. Vi flytter tank, både dieselolietank og hydrauliktank op i en stor tank op bag ved førerhuset for at få plads til værktøjskasser ude på siderne, sådan at de her montører, der bruger rigtig meget værktøj med det arbejde, vi har, de har værktøj i arbejdshøjde. Den her komplekse opbygning, den gør jo, at der skal flyttes rundt på faktisk en hel del ting på bilen i forhold til, hvordan den bliver leveret fra producent. Og det gør jo, at Stiholt er nødt til at levere faktisk en rigtig god hjælp i opbyggerfasen for at få gjort sådan, at der er plads til tingene, og man kan komme til at vedligeholde på dem, man kan komme til at lave eftersyn på bil og kran i fremtiden, fordi det gør kun nu, der er masser af arbejde på den på værkstedet, når den har rigtig mange krantimer. Så der er jo mange ting, der skal serviceres og vedligeholdes. Så en vigtig proces, at vi har en rigtig god støtte ved Stiholt, ved sælgeren, ved opbyggeren, således at tingene de kommer til at sidde rigtigt fra starten af. For når først det er bygget, så er det låst af. Så kan vi ikke rigtig gøre noget ved det. Og det kan jo tage rigtig mange timer at følge op på
i forbindelse med service og eftersyn. Stig leverer et godt know-how. Det gør de både på hydraulikværkstedet, det gør de også i salgsøje med og i hele opbyggerforløbet. Og det har jeg været meget tilfreds med.